Liberal Alliance. Er det Kåbehallen der? Nå jo, for pokker. Vi har lejet Kåbehallen. Den 21. juni kan du komme til et fantastisk show, arrangement herinde i Kåbehallen. Jeg fortæller lidt om min nye bog, og så taler jeg med nogle spændende gæster om det at tage personligt ansvar. Jeg håber, vi ses. Det koster kun 100 kroner. Det svarer til 2 fadøl, og så kan du endda købe nogle fadøl, når du kommer ind.